udfordringer, der også har været. Det startede med, at jeg var 5 år gammel, og jeg har egentlig haft det rigtig godt i de første lever, jeg har haft de første 5 år af mit liv. Men pludselig så skal min mor og far flytte fra hinanden, og de skal skilles. Og det var ligesom der, hvor det hele startede for mig, at jeg begyndte at få sådan lidt angstsymptomer. Jeg kunne mærke, at jeg skulle begynde at have nogle forskellige ritualer for at kunne føle mig tryg. Og vi flytter ind i et meget, meget stort hus, min mor og jeg, hun finder hinanden, og vi flytter så ind i hans hus. Og det var meget stort, og det var meget uoverskueligt for mig. Både pludselig at blive rykket væk fra min far, men også at skulle rykkes ind i det her store hus her. Så jeg begyndte at få en masse ritualer. Det startede med, at jeg begyndte at sætte fingre på spejle og på vinduer og på skærme og fjernsyner og alt simpelthen for ligesom at... Jeg havde en idé om, at hvis jeg gjorde det her, så kunne jeg skabe ro, og jeg kunne ligesom velsigne de mennesker her, der sad i det her rum. Så det var sådan lidt voldsomme tanker, tror jeg, for et barn på knap 6 år. Og så begyndte jeg at have det med, at jeg skulle kysse håndtag. Det var lidt specielt, men det skulle jeg, og jeg kunne simpelthen ikke lade være. Jeg synes, det var så pinligt, at hver gang jeg sad inde i et rum og så fjernsyn sammen med nogle af mine søskende eller min mor, og så når jeg skulle ud af det her rum her, så var jeg simpelthen nødt til at kysse det her håndtag her på begge sider. Og jeg lige tænkte, hvad sker der med hende? Hvorfor gør man det? Og jeg kunne ikke forklare, hvorfor jeg sagde, jeg blev bare sådan irriteret og sagde, det var noget, jeg skal. Det går så over efter en kort periode. Men så begynder jeg at tjekke utrolig meget. Jeg skal tjekke alt skab, under sengen, i skuffer, bag ved ting, jeg skulle stå og rykke min kommode ud hver aften, inden jeg skulle i seng for at tjekke, om der var et eller andet noget om bag ved den her kommode her. Og jeg kan ikke sige, og der er tit mange, der spørger mig, jamen, er det et uhyre eller et monster, eller er det et eller andet, der skulle stå der, men jeg kan ikke sætte ord på, hvad det var. Det var ligesom noget behageligt. Og det brugte jeg utrolig lang tid på. Jeg tror, jeg i gennemsnit nok har brugt 4 timer hver aften på at skulle tjekke. Og jeg blev utrolig bange for at skulle sove alene. Det var ligesom, at jeg prøvede at stikke af fra det her, fordi jeg kunne mærke, hvor frygteligt det egentlig var for mig at skulle bruge så meget tid på det. Så jeg begyndte at søge flugt til min søster, og ville utrolig gerne sove med hende. Men hun begyndte at sige nej, fordi at hun synes, det var meget frustrerende, hvorfor jeg skulle tjekke så meget. Jeg kunne ikke græde med ude foran hendes dør og bede, når hun bare sove sammen med mig, fordi så kunne jeg da få en lidt mere rolig nat. Men hun synes jo, det var irriterende, at hans søster var konstant skulle op og tjekke i skabet, og det var ikke bare én gang, det var måske 100 gange, fordi det skulle gøres perfekt. Og det her, det fortsætter fra jeg er 5-6 år til jeg er omkring 12 år, hvor jeg simpelthen bare bruger al min tid på at tjekke, og bruger min tid på at sætte fingre på alle mulige steder. Min mor kunne simpelthen ikke forstå, hvor alle de fingre de kom fra, men fandt så ud af, at det var mig. Og jeg begyndte at have det underligt som med ting, jeg sådan skulle spise, med madvarer, med bakterier i en rimelig tidlig alder også. Det eneste sted, hvor jeg sådan kunne være rolig, det var, når jeg var i skole. Der havde jeg overhovedet ingen ritualer. Det var simpelthen mit frirum. Og jeg benyttede mig meget af at sove med en veninde, som hver gang jeg sov med hende og var hjemme med hende, så kunne jeg ligesom få en rolig nat, hvor jeg var fri for at skulle tjekke. Det var med det samme, jeg havde været det samme sted i måske en uge, så begyndte jeg bare at lave mine ritualer der også. Men derhjemme, der var det i hvert fald en fast rutine, at alt skulle tjekkes, og det var ikke kun på mit værelse, det var næsten i alle rum i det her kæmpe store hus. Men da jeg bliver omkring 11-12 år, tror jeg det var, der finder der siger min onkel til min mor, om jeg ikke har noget OCD, han havde beskæftiget sig lidt med det, han synes godt nok, det minder mig om det. Så jeg blev sendt til børne- og ungdomspsykiatrien i Esbjerg, og fik så stillet diagnosen OCD. Og det er sådan, der er tit nogen, der spørger mig, var det ikke rart at få stillet den her diagnose her, men for mig der var det sådan, nej, det var faktisk lidt ligegyldigt, fordi uanset hvad, så følte jeg mig stadigvæk som det her mærkelige menneske. Altså, jeg følte mig så unormalt, fordi når jeg så på mine veninder, de kunne gå i seng uden overhovedet at skulle tjekke, om døren var låst nærmest. Men hvor jeg skulle bruge flere timer på overhovedet og kunne lægge mig til at sove. Så for mig har den største byrde nok været at skulle føle mig som et meget mærkeligt menneske. Altså der fandtes ingen, der gjorde sådan nogle mærkelige ting som mig, følte jeg. Jeg har aldrig hørt om det eller noget som helst. Og jeg fortsætter med at gå i skole, og det gik stadigvæk rigtig fint i skolen. Og jeg begynder så til de her samtaler her med en psykiater. Og hun prøver ligesom på at lave nogle forskellige ting, hvor jeg skulle gå hjem, og så skulle jeg prøve at lade være med at kigge på mig selv. Men der var ikke rigtig noget, der virkede, fordi at det sad så fast i mig, at jeg var nødt til at gøre det, fordi jeg kunne
kunne simpelthen ikke overskue, at når det her angstniveau her, det ligesom toppede, det kunne jeg på ingen måde have. Altså det var for farligt for mig på en eller anden måde. Jeg følte, at det var den eneste form for tryghed, jeg kunne skabe. Og min mor og min far, de prøvede selvfølgelig stadigvæk at hjælpe mig på en eller anden måde, men jeg har også altid været utrolig lukket om det. Hvis folk har spurgt, hvordan jeg havde det, så har jeg bare sagt, jamen, jeg har det fint nok. Men i virkeligheden, så var jeg jo bare et stort kaos, faktisk. Jeg kan overhovedet ikke huske, at jeg har fået lov til at være barn, fordi at, da det her OCD her, det startede, der skulle alt være så struktureret for mig. Og jeg var overhovedet ikke et barn, der overhovedet, ligesom børn godt kan ligge legesager der, eller ligge på papir der. Alt det lå fuldstændig systematisk, og det stod perfekt, og jeg var typen, der allerede fra jeg var hverken 6 år gammel, gjorde mit værelsesrent hver gang uge. Det skulle bare være perfekt. Og så fortsætter jeg så med den her behandling her, og min mor får så på et tidspunkt en hjerneblødning, og jeg var fuldstændig overbevist om, at det her det var min skyld, at hun har fået den her hjerneblødning her. Men min fornuft kunne nok godt se, at det er ikke noget, jeg sådan kan være skyld i som barn. Men det, at jeg måske ikke har udført mine ritualer godt nok, har gjort, at min mor højst sandsynligt har fået den her hjerneblødning. Så det var noget, jeg gik med meget for mig selv, og jeg havde en enorm stor skyldfølelse, jeg næsten ikke kunne komme af med. Og jeg var bange for at være i nærheden af bakterier, og også bare sådan noget, jeg skulle bade i havet. Tænk sig, at de mennesker, der har været der, har været syge af kræft eller et eller andet. Hvis det så rammer mig, så smitter det videre, og jeg så forårsager, at hun får en ny sygdom, der måske er endnu værre. Det har nok også været noget af det sværeste at bruge med den skyldfølelse. Så fra deraf så begyndte jeg at bruge endnu længere tid på de her ritualer, der skulle gøre det endnu mere grundigt. Så da det ender med, at jeg kommer på gymnasiet, jeg tror, jeg gik der i 10 måneder, så endte med, at de måtte sige, at jeg havde simpelthen havde for meget fravær. Og det var ligesom om, at jeg fik ingen forståelse fra dem af, om hvordan det egentlig er det her, hvordan det er at leve med sådan en sindslidelse. Det var jo frygteligt, altså. Netop, der fik jeg sådan et følelse af, at folk ved bare ikke nok om det. Og jeg følte endnu mere der, at jamen, det er jo i virkeligheden bare mig, der er noget galt. Altså, det er jo klart, at de kan forstå det. Sådan tænker jeg nok også lidt. Og min mor prøvede utrolig meget derpå, om jeg ikke nok gerne bare måtte blive i skole, fordi det var jo der, jeg havde mit frirum, når jeg endelig var der. Men det var så i nederlag, kan man godt sige, at man har sådan nogle store drømme, om man gerne vil blive student, og man vil gerne være sygeplejerske og sådan nogle ting, og så måske aldrig kunne blive det. Men jeg bliver så skidt ud af skolen, og og ender så med at starte eller jeg får at vide, at der starter noget, der hedder OCD-erne, det ved I, hvad er, i Esbjerg, en lokalgruppe, og de vil så have deres første møde. Så tænker mig bare, at jeg vil da tage ned og se, hvad det var for noget. Og jeg tænkte, at det er helt umuligt, at der findes andre mennesker med den her lidelse her, men det gjorde der så. Da jeg kom derned, der sad der både pårørende, der sad OCD-ramte, og der sad også OCD-ramte, der ikke ville fortælle, at de var OCD-ramte, men bare sagde, at de var pårørende. Og jeg synes, det her det var så spændende, og jeg synes, det var så godt, at jeg valgte at sige, at det her vil jeg rigtig, rigtig gerne støtte op om. Så det endte med, at jeg blev formand for OCD-gruppen i Esbjerg. Jeg synes, det var så vigtigt, at hvis der nu var flere med den her følelse her, som jeg gik rundt med, den her følelse af at være helt alene omkring alting, og være så mærkelig og underlig, overhovedet ikke ligesom alle mulige andre, så ville jeg rigtig gerne støtte op om, at folk ligesom kunne komme af med den følelse, og kunne komme herned og kunne mødes og kunne tale om ting. Og det viste sig også, at mange af dem, der faktisk havde sagt, at de var pårørende, på et senere tidspunkt faktisk kom til erkendelse og sagde, at de faktisk selv var OCD-ramte. Og det er nok også en af grundene til, at vi også vælger at stå her og andre steder. Også for at fortælle, hvor vigtigt det egentlig er, at vi fortæller om de her ting. Fordi det er meget, der er lukket låg på det på en eller anden måde. Altså det er ikke ligesom et brækket ben. Folk de kan ikke føle på det, folk kan ikke forstå det. Alle de gange, hvor man er mødt med fordomme, jeg tror også, det er noget af det, der har gjort, at jeg har haft svært ved at fortælle om det i mit liv. Og skulle fortælle til folk, hvad det her egentlig gik ud på. Fordi hver gang folk har hørt om OCD, så siger de, at det er bare dem, der vasker hænder. Altså ligesom om, at de bare vasker hænder. Jamen, det er jo ikke bare det, de gør. Der er jo en masse tanker bag, som er utrolig ubehagelige for dem. Og som gør, at deres hverdag på en eller anden måde bliver spoleret. Jeg lever så efter en del år nu med OCD. Jeg tror indtil jeg er omkring 21-22, hvor jeg stadigvæk er tæt knyttet til foreningen i Esbjerg.
og får stadig behandling på børne- og ungdomspsykiatrien. Det har så ikke haft nogen effekt. Det var en rigtig god psykiater, jeg havde, men det hjalp overhovedet ikke på min OCD. Altså, jeg kan virkelig mærke, at jeg synes nogle gange, det er begrænset, hvor meget de ligesom kan omkring de her lidelser her. Jeg synes, det var lidt frustrerende faktisk. Men på et tidspunkt så får jeg så et tilbud om at komme med i det program, der hedder Tvungne Tanker. Hvor jeg egentlig bare ganske spontant sagde, ja, det vil jeg gerne. Uden egentlig at tænke over, at det blev vist på landsdækkende tv, og alle folk egentlig kunne se min mørke side, som jeg jo egentlig følte, at det var. Og der havde jeg det rigtig skidt, både i form af min skyldfølelse omkring min mor, men også fordi, at jeg brugte oceaner af tid på at tjekke. Altså, at tjekke, det var nok det ritual, der nok har fyldt allermest i mit liv, og også med bakterier, med madvarer og sådan nogle ting. Så de vurderer så, at jeg godt ville kunne komme med i det her eksperiment. Og det kom jeg så. Og der fik vi en sindssygt god behandling. Jeg har aldrig nogensinde oplevet noget lignende. Det var virkelig intensivt. Og vi var der i 4 uger, og vi var 4 personer i OCD. Og Victor Rosenholm har sagt, at hun ville nok næsten garantere, at de ville kunne gøre 3 af os symptomfri. Og der var så 2 af os, der blev det, og en tredje, der var faktisk bare rigtig godt på vej. Og den behandling, som vi modtog der, altså jeg vil sige, det var rigtig svært at pludselig at skulle ind og arbejde så intensivt med den her sygdom, fordi jeg var også utrolig bange for at slippe den, fordi hvad skulle jeg så gøre? Hvad så, når jeg blev angst og nervøs? Hvad skulle jeg så ligesom knytte mig til? Det var ligesom det her, der kunne hjælpe mig med at få angsten til at dale. Jeg tjekkede så mange gange, eller tjekkede under min seng, eller et eller andet. Det kunne ligesom skabe ro, lige indtil at den her tvangstanke opstod igen, så skulle jeg i gang med tvangstanke igen. Så det var jo egentlig kun for en ganske kort stund, at man kunne holde angsten nede, kan man sige. Men det, at man skulle eksponere sig selv, man skulle udsættes for de her ting, man virkelig var bange for, det synes jeg, det var frygteligt lige i øjeblikket. Fordi at, altså det med, at de pludselig beder mig om at gå ud i havet, at jeg skal dykke under vandet, og jeg ved, at min mor, hun kommer, var det 2 dage efter og besøger mig, at jeg skal kramme hende, det kunne jeg slet ikke forholde mig til. Fordi tanken om, at jeg lige pludselig skulle være skyld i, at hun måske fik en anden sygdom. Så jeg tænkte også sådan lidt, det er også lidt uretfærdigt at gøre det her mod mig, fordi det er jo ikke kun mig, det går ud over. Det går også ud over min mor. Sådan fik jeg det helt med mine OCD-tanker, fordi de tog virkelig over der i huset, fordi man var så bange for at slippe det her. Man fortrød nærmest, da jeg stod der, eller da jeg stod afsted 2 dage inden, det var først der, jeg tænkte, hvad er det egentlig, jeg har gang i? Altså, kan jeg udgive afkald på det her? Jeg tror aldrig, det ville lade sig gøre. Men det var allerede efter den første uge, der fik jeg virkelig bevist over for mig selv, at nu skulle jeg styre min OCD, nu ikke den skal styre mig. Allerede efter, at jeg havde været ude og bade i havet, og jeg skulle skrive ned på et stykke papir, at min mor dør inden kl. 24. Det var sådan lidt, okay, det synes jeg, det var grænseoverskridende, men jeg er meget spontan, og jeg siger ja til ting meget hurtigt, og tænker først over konsekvenserne bagefter. Og der kunne jeg bare mærke den her varme her, den bare steg sig inde i min krop, fordi jeg måtte jo ikke tjekke, jeg måtte jo ikke gøre noget for at forhindre, at hun ikke skulle dø. Jeg skulle egentlig bare, dagen den skulle egentlig bare gå, og så måtte jeg jo se, om hun kom dagen efter. Og det gjorde hun så, heldigvis, og det var som en overvældelse. Fra den dag af, der fik jeg virkelig et bevis på, at mine tanker, de kan ikke få, altså, at mine tanker ikke kan medføre det, der sker i virkeligheden. Og det var utroligt stort for mig. Jeg tror, det er det, man har brug for. Virkelig, man har brug for at udsætte sig selv for noget af det, som man er allermest bange for. Og hvis det så ikke sker, så finder man jo ud af, at tankerne altid bare har styret det på en forkert måde. Så for den dag af, der skulle jeg jo så til at vende mig til pludselig ikke at måtte tjekke mere. Og det er jo også en vane, så det er jo noget, jeg ved, hver gang jeg går i seng, så skal jeg tjekke så mange gange under min seng. Så det er ikke kun det at skulle slippe af med tvangstanken, det er også det at skulle slippe af med den her vane her. Fordi jeg har stadig vaner i dag, altså, hvor jeg går hen og løfter på en eller anden genstand, hvor min kæreste siger til mig, hvorfor løfter du på den? Altså det var mærkeligt, eller hvor jeg lige skal røre ved væggen et specielt sted, hvor jeg siger, jamen det gør jeg ikke for noget, så stopper jeg det egentlig bare. Fordi det er stadig bare sådan en gammel vane, der bare sidder fast i en. Det er noget, jeg altid har gjort. Hvis jeg lige føler mig utryg, så gør jeg bare lige hurtigt et eller andet, som folk ikke rigtig lægger mærke til. Men når folk ser mig gøre det gang på gang, jamen, så på et eller andet tidspunkt, så vil de jo også se, at det er jo ikke helt normalt, det her. Altså, jeg er symptomfri i dag, det er, men bliver man udsat for stressende perioder,
så er det klart, så kommer der et eller andet frem igen. Men altså, jeg har fået så mange redskaber til, at jeg ligesom kan skubbe dem væk, de her tanker her. Jeg kan placere ligesom ja, det kan jo være, at I nogle gange tænker, har jeg en låst uddør? Ikke? Og, altså virkelig, og I ved jo et eller andet sted godt, I har gjort det. Men stadigvæk den tvivl der, den sidder der bare. Og der kan I så måske skubbe den væk på en eller anden måde. Det er det, som også med OCD, vi har svært ved. Altså den tanke, der bliver ved med at køre, indtil vi bliver ude at tjekke, og så kan vi endda sætte os ind igen, og så bliver vi i tvivl igen, og så gå ud og tjekke. Og sådan kan det bare blive ved. Og jeg vil sige, at jeg er nok nået dertil, hvor det er, at jeg kan skubbe tanken væk, men jeg kan alligevel blive så meget i tvivl, at det er lige før, jeg har lyst til at gå ud og tjekke igen. Men af respekt for OCD'en, altså vil jeg virkelig bare ikke vil have den igen. Altså lukker jeg bare lige op for den en gang, så bliver det. Og det er virkelig sådan en djævel. Så det har krævet utrolig hårdt arbejde også efter jeg er kommet hjem, altså i stressede perioder, hvis man bliver udsat for et eller andet. Det kan også være eksamensstress eller et eller andet. Så de der typiske ritualer, man gjorde før, han får at skabe ro, de er ikke lige så brugbare mere. Der er så mange ting, jeg kan fortælle, men jeg tænker lige på tiden, hvad er klokken? 20 minutter over. Okay. Ja. Er der nogen, der har nogle spørgsmål? Det er sådan lidt mere konkret, hvad det handler om. Er det samtale? Eller? Altså de her 4 uger, hvor du var her, eller hvad? Ja, det program. Ja, nemlig. Jamen det var sådan lidt blandet. Det var både, hvor det var, at vi sad sådan alle sammen og talte, os 4, der ligesom var deltagere, og så de her 3 behandlere. Der kunne vi sidde og tale, og ligesom kunne tage sig en runde med, at i dag skulle jeg tale med Hjalti, og vi skulle lave et eller andet specielt, eller den anden skulle, tale med Nicole i dag, og så skulle de prøve at se, om de kunne få smidt nogle af alle hans remedier ud, for eksempel alt det, han brugte til at vaske sig med. Så det var så meget gruppeterapi egentlig også, men så var det også meget individuelt, hvor vi ligesom talte med en af dem for os selv. Og det var jo det her kognitiv adfærdsterapi, og hvor vi også ligesom brugte altså eksponeringer hele tiden, hvor vi hele tiden skulle eksponeres. Altså du kan konfronteres med de ting, jeg ligesom var bange for. Ja. Og så var der også meget med skemaer, hvor vi ligesom vi skal ligesom kunne se inden for de her 4 uger her, hvor langt vi egentlig er nået. Så vi fik det samme skema hver dag, og så skulle vi sådan, det kunne være noget med os, hvor angst vi lige vil tro, at vi vil være i den her situation, og så skal vi skrive bagefter, hvor angst vi egentlig var. Så det viser tit, at vores tanker egentlig overvurderer helt meget, og så vi egentlig tager fejl. Så det er meget sådan nogle ting, de vil se på, hvordan forløbet ligesom har været os på den måde. I håber, at det måske kunne blive en behandlingsmulighed herhjemme, fordi at det er virkelig det er fantastisk, fordi man får behandling omkring 6 timer om dagen i 4 til 5 dage i ugen, og det er jo helt vildt meget. Ja. Hvor var det, du fik den der behandling henne? Jamen det var jo, altså det var DR1, der ligesom havde lavet sådan et program, hvor vi bare kom op i et sommerhus op omkring Aarhus, hvor vi boede der i 4 uger, mig og 3 andre med OCD, hvor vi fik behandling af 3 af Danmarks bedste behandlere. Så det var der. Så det var noget af det, at de ligesom havde opsat det hele med rammerne, altså. Du har længe siden, du har været det, jamen er det, jeg tror, nej, nu har jeg været symptomfri i knap 4 år. Ja. Så man kan sige, at jeg er 24. Men altså man kan sige, at der er selvfølgelig mange, hvor deres OCD starter helt tidligt, og hvor de egentlig har den hele livet. Så jeg er jo heldig, kan man sige. Men jeg vil også sige, at den tid, hvor jeg har haft det, den har også været rigtig hektisk. Altså jeg synes, at jeg bliver da tit sådan mindet om, at det her med at have haft en barndom, når folk taler om det, altså det kan jeg slet ikke huske, at jeg har haft det. Fordi at, jeg ved heller ikke, dengang der vidste man måske heller ikke så meget omkring OCD. Vi kan jo se, der gik jo nærmest 6 år fra mine forældre overhovedet, som blev sådan, fik jeg vide, hvad det måske kunne være. Og det er jo langt til at have et barn, der går rundt og tjekker og sætter fingre på alle mulige ting, og ikke vil have de her madvarer, og er meget med, hvordan tingene skal ligge hele tiden. Jeg kunne jo ikke lege med noget. Der var ikke nogen, der var kommet ind på mit værelse, så måtte lege med et eller andet, fordi at det skulle hele tiden sættes på plads igen med det samme, og deres fingeraftryk og alle de her ting her. Så det har jo været en frustrerende barndom faktisk. Så jeg tror også, jo mere man ligesom får det bredt ud til folk, altså jo mere kan de ligesom være opmærksom på det også i forhold til
til deres børn, eller til deres søster, eller nogen, de kender børn. Har du altid kunne skille det ad, hvad der har været OCD, og hvad der har sådan været almindelige ting, og hvad der er vaner? Og... Nej, ikke når man sådan står i det. Ikke da jeg sådan var ramt af OCD. Hvis jeg sad og talte med min psykiater om det, ude på børne- og ungdomspsykiatrisk i Esbjerg, så kunne jeg godt fortælle hende, at det her, det ved jeg godt, at det ikke er normalt. Det er ikke normalt at skal kigge under sengen 100 gange og skal rykke sin kommode for at kigge om bag ved den og kigge ind i skabene og have fuldstændig en fast rutine for tingene. Så det var jeg godt klar over, når jeg sad i situationen og talte om det. Men når jeg ligesom var derhjemme og var i gang med alt det her OCD, så kunne jeg slet ikke se det, fordi jeg var så... Man er simpelthen så tvunget af sine tanker, ligesom programmet siden, at man overhovedet ikke kunne se sig ud af det faktisk, og kunne skelne. Men altså, ja, det der jo også er frygteligt ved sygdom, det er jo også, at man ved godt med sin fornuft, at det her, det er jo ikke normalt, ikke? Og det er jo også derfor, man netop føler sig så underlig over for alle mulige andre mennesker, fordi at når folk ikke gør det, på et eller andet tidspunkt, så fandt jeg også ud af, at jeg kan jo godt se, at det her, det ikke er normalt, fordi at min veninde gør det ikke, min søster gør det ikke, og min mor gør det ikke. Altså, der var ingen andre, der gjorde det ud over mig. Så det var simpelthen bare sådan, jeg tænkte, hvor kommer jeg lige fra? Altså, en mærkelig skabning, tænkte jeg. Og det var da ubehageligt at skulle starte så tidligt ud med at have de tanker omkring sig selv. Ja. Er der nogen, der kan sige, hvor de der ting, de opstår her, og hvilke forhold, der har indvirkning på, at man får de her symptomer op? På at man får OCD, eller hvad? Jamen, jeg ved det, jeg søger faktisk stadigvæk selv sådan lidt efter svar, fordi at, altså jeg har jo selvfølgelig min idé, det har vi måske alle sammen. Men jeg tænker jo, at en belastningsreaktion, det kan ligesom gøre, at man kan få OCD. Fordi jeg kan jo huske den her gang, jeg synes, det var lige præcis i forbindelse med, at min mor faktisk gik fra hende, og at vi flyttede ind i det her store hus. Det var ligesom der, alt det startede. Så jeg tænker, at en belastningsreaktion er jo et meget godt bud på, at det i hvert fald kan udløse det. Det er forstærket i pubertet. Hvad siger du? Blev det forstærket i pubertetsalderen? Ja, fordi der bliver man mere bevidst omkring sig selv. Og jeg blev også meget i tvivl om, jeg nu kunne de ting, som jeg rigtig gerne ville med mit liv. Også da jeg også startede på gymnasiet, at det var utroligt frustrerende, at jeg ikke bare kunne ikke sætte mig ned og læse en tekst, og så bare 100% koncentrere mig om den. Og jeg havde utrolig svært ved at få afleveret tingene til tiden, fordi det simpelthen tog mig så lang tid med at skulle tjekke om aftenen, så jeg fik jo stort set aldrig min nattesøvn, så jeg var jo helt ved siden af mig selv. Så jeg synes, at der var det sådan at være at danne sin identitet på en eller anden måde. Det blev meget... Jeg følte jo, at jeg var kun Camilla med OCD, jeg var ikke andet end det. Og det er jo også der, hvor man gerne vil være lidt smart, og man vil rigtig gerne være sammen med alle sine veninder og venner, men hvad tænker de ikke om en? Det tænker man jo selvfølgelig. Så det var altid, jeg holdt mig til altid kun at sove med den her ene veninde her, fordi at, det var lige været sådan forklaret, at hun vidste i hvert fald, hvad det var. Så helt sikkert, jeg synes, det bliver forstærket, fordi man netop bliver så bevidst. Ja. Har du fået medicin? En ganske kort periode på et halvt år. Jeg ville ikke have det, men min mor og så videre mente, at det var en god idé at prøve det i hvert fald. Fordi at de synes, at det var gået så meget over gevind, at hvis det ligesom kunne dæmme min angst lidt. Men jeg var meget imod det, og jeg ville overhovedet ikke selv, og det var også ofte, hvor jeg overhovedet ikke tog mine piller, men hvor jeg bare havde sagt, at jeg havde taget dem. Fordi jeg havde egentlig syn på det, og det er også måske lidt voldsomt at sige, at jeg måske stadigvæk har det, fordi at jeg tænker tit, at man giver folk piller i dag for bare at give dem piller, og så kan de jo egentlig bare gå hjem og så tage det her medicin her. Jeg kan sagtens se, at det kan lægge en dæmper på mange ting, også hvis man er lidt depressiv og sådan nogle ting, at det lige kan give lidt mere overskud, det kan jeg sagtens se, men at behandlingen er så dårlig, og det kun er medicin, der ligesom skal gå ind og virke, det er jo bare ligesom at skjule det lidt på en eller anden måde, tænker jeg. Jeg har altså været meget tilhænger af den her behandling her. Og så var jeg jo så heldig at prøve at få den rigtige af slagsen, kan man sige, hvor den virkelig havde en god effekt. Jeg var også den eneste af dem her, eller også 4, der var i det her sommerhus, der ikke fik medicin overhovedet. For jeg var meget af den overbevisning, at man også er nødt til at kunne arbejde med sig selv på en lidt anderledes måde. Selvom jeg ofte har tænkt, at hvis det virkelig kan virke så godt, som det har stået mange steder, så burde jeg måske også have gjort det. Men jeg tænkte bare ikke, at det var det, der var meningen for mig.
Ja. Jeg kan godt tænke mig at spørge dig, betragter du dig selv som helbredt i dag, eller betragter du dig selv som en, der har fået nogle redskaber, så du kan leve et normalt liv med det i baghovedet, at OCD'en er der, men det er dig, der styrer OCD'en og ikke omvendt? Jeg betragter overhovedet ikke mig selv som helbredt. Jeg betragter mig selv som symptomfri. Den vil altid være der. Altså OCD'en er så lille nu, og så er jeg måske selv så stor, ikke? Men det vil være voldsomt at sige, at jeg føler, at jeg er helbredt, fordi det gør jeg ikke. Fordi jeg kan jo stadig ikke mærke, at den lusker nogle gange lidt ind på mig. Og jeg kan jo heller aldrig sige, om den lige pludselig vil vende tilbage. Så nej, jeg ser ikke mig selv som helbredt. Ja. Er du så bevidst om, hvornår det er, at der begynder at komme mere OCD i, når du er stresset, når du er presset, når du keder dig? Ved du, hvornår det er, den kommer? Fuldstændig, ja. Det ved jeg godt. Kan du give nogle eksempler? Jamen det er lige præcis i de der situationer, også hvis... altså bare fordi, at jeg har fået det godt nu i forhold til min OCD, så betyder det jo ikke, at jeg har det godt altid. Jeg har jo også nogle rigtig dårlige perioder, hvor de godt kan være måske lidt lange også endda, hvor jeg der har meget brug for, at der skal være en ekstrem orden på alt, ikke? Og altså det er nok det, der følger mig stadigvæk. Der findes jo selvfølgelig mennesker, der bare gør meget rent, og de vil gerne have det så pænt ud. Men, og det har jeg da også helt fint med at være en af dem. Men når det er, at jeg kan mærke, at jeg virkelig er stresset, eller måske har det lidt psykisk skidt, måske er jeg en smule deprimeret på en eller anden måde, så tager det så meget overhånd, at jeg knap nok kan have, der nogen, der sådan faktisk er i min sofa. Og alle tingene, de skal stå fuldstændig perfekt. Og når min kæreste for eksempel siger til mig, er du sikker på, at du ikke stadigvæk bare lige har lidt OCD, fordi det der, det er jo så voldsomt. Og så må jeg jo, så bliver man da sådan lidt irriteret selvfølgelig, fordi man bliver vendt om det. Men altså, det er nok i sådan nogle situationer, hvor jeg er meget presset, hvor i hvert fald det her, det kommer meget til syne. Og jeg siger bare, nej, jeg har bare ekstremt meget rengøringsmandhed. Det ligger jo nok så dybt i mig lige præcis det her med, at tingene skal se så godt ud. Jeg har faktisk aldrig nogensinde prøvet andet, så den bliver nok svært for mig. Men når jeg kan mærke, at den tager overhånd, så lærte ham Hjalte mig fra programmet, at jeg ikke bare lige nogle gange, når jeg gik forbi opvaskesækken, at jeg kunne vende den modsatte vej, så bare gå, og så bare være irriteret over det en kort stund, og så glemme det måske bagefter. Så det prøver jeg stadigvæk på, bare lige det der med at bare lige sætte det lys hernede i stedet for, fordi det skal da ikke være det, der ødelægger min dag. Men det er meget i de her stressede situationer, hvor man ligesom benytter sig lidt af det, som der gjorde en tryg en gang og gav en tryghed. Så jeg vil sige, at det der med, at det er ordentligt og rent, det er nok der, at det kommer til mest til syne, hvis det er, at jeg er både med eksamensstress og sådan nogle ting. Ja. Under dit ophold på derovre, det er du faktisk godt for, var det meget med erkendelsen af en situation, man skulle arbejde med, altså selverkendelse? Ja, altså både og, men jo selvfølgelig, fordi jeg tror da, for mig i hvert fald, jeg vidste godt, at jeg havde OCD, men den der erkendelse omkring det, og den der selverkendelse der, den var der måske alligevel ikke helt, fordi jeg altid har været så styret af, jeg vil gerne være det som alle andre, og jeg vil bare ikke være en yt-person, eller hvad man skal sige. Så jeg synes, at det der, det har i hvert fald fyldt meget for mig. Jeg ved ikke, hvor meget det har fyldt for de andre deltagere, men i hvert fald for mig har det fyldt utrolig meget. Og det var nok også der, jeg skulle arbejde mig hen imod først, før at jeg ligesom kunne slippe af med nogle af de her ritualer og tvangshandlinger. Det var rigtig svært. Jeg tror, det er værkt. Kunne du gennemføre gymnasiet samtidig med det med OCD? Da jeg startede op på gymnasiet igen, så da jeg var med i det, da jeg deltog i det her program, der gik jeg faktisk på gymnasiet. Og der er noget af lige at afslutte første år, og så færdiggjorde jeg det hele, efter jeg var kommet hjem fra det her ophold her. Jeg blev helt færdig, og jeg er også gået i gang med at læse sygeplejerske, og også færdig om lidt over et år. Så det kan godt betale sig, ligesom det her, og ligesom at kæmpe det, selvom det er så hårdt, fordi det har jo overhovedet ikke været en dans på rose, og slet ikke. Det er jo først nu, jeg føler, at mit liv det er ved at starte rigtigt, egentlig. Fordi jeg synes, det har været mange op- og nedture hele tiden. Og det er jo på alle mulige måder. Skulle du lære på en anden måde i gymnasiet end dine kammerater? Du nævnte før, at du havde svært ved at aflevere opgaver. Nej, fordi jeg var igen ikke så
åben omkring det, egentlig der er kommet gymnasiet. I folkeskolen blev der taget mere hensyn, fordi at der trådte min mor ligesom ind og sagde, at vi har lige en lille video her, I skal se omkring OCD, og ligesom få det vist. Og det var egentlig helt vildt rart, fordi at alle mine klassekammerater, de var meget forstående omkring det. Og det synes jeg, det var så positivt. Der følte jeg lige pludselig, at jeg så kunne være en del af det hele igen. Og jeg har egentlig altid været den type, der har sagt, at jeg vil ikke have, at I skal tage hensyn til mig, på grund af, at jeg har OCD. Jeg skal nok prøve selv at finde ud af det. Men nogle gange ville jeg nok også ønske, at jeg var lidt mere sådan, lige nu har jeg bare brug for at snakke, eller lige nu er det bare det her, jeg har brug for med at... Kan jeg ikke få en lidt lettere tekst, eller kan vi ikke gøre sådan, at jeg måske afleverer lidt senere? Men det har jeg aldrig haft på den måde. Men altså, jeg kan godt forstå, hvorfor der er mange, der har brug for det, også i gymnasiet specielt. Og jeg synes også, at lærerne er nødt til at tage hensyn til de her elever her, fordi hvis vi bare standser dem, hvor ender de så hen, ikke? Altså, det er det der med, at det bare er fiasko på fiasko, føler man ofte. Og man har virkelig bare brug for, at der også er en succesoplevelse. Det er simpelthen det vigtigste, synes jeg. Det er jo ligesom, hvis man kommer af med et ritual, at man på en eller anden måde bliver belønnet med et eller andet. Det kan være sin familie eller sin kæreste, eller et eller andet. Fordi at det er netop de her små succeser her, der gør, at man på et eller andet tidspunkt kan komme længere hen imod i hvert fald at blive mere, jeg vil ikke sige velfungerende overhovedet, for det synes jeg i allerhøjeste grad, det er, men måske blive symptomfri på et eller andet tidspunkt, og kunne lære at leve på den her lidelse her. Og det ikke ligesom skal være den, der styrer det hele. Ja, hvilke redskaber bruger du så i dag, at du begynder med de tvangsmidler? Ja. Jeg tror lige, du skal gentage spørgsmålet. Ja. Hvilke redskaber man bruger, når det er tvangssamling, så begynder det at presse på? Er det noget, gør du noget bestemt? Altså det er nok mere det der med at... Altså jeg er typen, der tit bare render væk fra problemerne faktisk. Altså for ligesom at bare stikke af fra dem, og så håber jeg på, at de bare forsvinder. Men det gør de jo faktisk aldrig. Altså de skal nok møde mig på et andet tidspunkt. Så det der med at måske at sætte sig ned og prøve at bare at tage det roligt, og nogle gange så skriver jeg også ting op, hvad det er for nogle tanker, der lige pludselig strejfer mig. Og prøve på at sætte og på en eller anden måde arbejde med dem, ikke? Hvordan? Fordi jeg er jo ikke interesseret i, at det er tankerne, der skal begynde at styre mit liv. Og jeg ved, at hvis jeg for eksempel ikke engang vil bare bremser op og lige ser på, hey, hvad er det egentlig for nogle tanker, og hvorfor er de her? Og hvad kan jeg gøre for at få dem til at forsvinde? Og bare det, at jeg sidder og læser dem, så kan jeg godt se, at det er jo åndssvagt. Altså. Det er hvorfor begynder jeg at tænke på det igen. Og så kan jeg på en eller anden måde få det pakket væk. Men så kan det godt være, at jeg rammer ind i den igen om en måned. Men det der med at lige at få sat sig ned og få tænkt over, hvorfor tænker jeg det her? Og hvad er det, der gør det nu? Hvad kan jeg egentlig gøre bedre for, at jeg ikke skal blive så stresset? Og kan jeg måske lade min kæreste have noget af rengøring, eller et eller andet for eksempel. At det ikke ligesom at prøve at undgå den stress. Jeg tror egentlig det. Og så har jeg det også bare sådan med, at jeg lærer dig sådan det op, og at tanker kan bare ikke medføre det, der sker i virkeligheden. Og det prøver jeg sådan lidt på at leve efter, hvis det er, at de bliver for voldsomme. Du vil gentage det. Jeg kunne ikke løbe med det hernede. Ja, altså det med, at jeg siger, at jeg lærte også meget under det her ophold her, at tanker kan ikke medføre det, der sker i virkeligheden. At det ligesom også er noget, jeg prøver at leve lidt efter. For jeg har da ofte tanker, også nu, sådan noget med, hvad nu hvis min far han dør? Skal jeg måske flytte ud til ham, og så er jeg sikker på, at han ikke dør. Og lufter den tanke for min kæreste måske, og siger, at jeg er måske nødt til at flytte ud til min far, fordi at jeg tror måske godt, at han, hvis han dør, så er det bedst, at jeg er der, så det ikke sker. Altså, lige præcis den tanke har jeg utrolig svært ved at bremse mig selv i, og den har jeg stadigvæk. Og det er blevet omkring min far nu, hvor jeg ligesom på en eller anden måde skal bremses i den her tanke og sige, at du kan jo ikke gøre fra dig til, altså, og hvorfor skal din far dog dø nu? Og så er det så, jeg prøver på at tænke lidt, at tanker kan jo selvfølgelig heller ikke medføre det, der sker i virkeligheden, selvom jeg er helt vildt angst for det. Så de her, jeg ved næsten ikke, om jeg vil sige tvangstanker, fordi det synes jeg måske ikke helt er for mig mere. Jeg vil nok nærmest bare sige, at der opstår en eller anden form for angst omkring vi kan jo alle sammen få en tanke, der bare lige, nej, hvad nu hvis jeg nu mister en eller anden, der betyder helt meget for mig i morgen. Det er jo ikke unormale tanker at få, men det er bare måske lidt unormalt, hvis den ikke bare slår forbi, og så bare smutter igen. For her der står den ligesom bare stille nogle gange. Ja. Har du
i dit forløb oplevet, at der har været mennesker, måske i omgangskreds eller i din familie, som ikke har udvist forståelse for din situation? Ja, altså efter de har fundet ud af det, at jeg ligesom havde den her lidelse her, der synes jeg egentlig, at de har været rigtig gode til at vise forståelse. Jeg synes bare ikke, vi har talt nok om det. Og jeg ved ikke, det er fordi, at jeg er meget sådan, jeg har det fint nok, og det skal I ikke tænke på, det går faktisk meget bedre typen, selvom det jo egentlig går rigtig skidt. Eller om det egentlig er fordi, at de måske også er lidt bange for at se i øjnene, at de har en datter, der egentlig fejler noget psykisk. Fordi men jeg tror også igen, det kommer an på, hvordan man er som person, fordi min far, han er bare ikke typen, der kan lide at tale om problemer. Han kan ikke lide at tale om ting, der gør ondt på hans børn, for eksempel. Så ham har jeg aldrig nogensinde kunne tale lige meget mere om det, men han har altid været den, der har støttet op omkring, for eksempel hvis jeg skulle sådan noget her, eller OCD-foreninger og har deltaget der. Altså, så på den måde har han vist en støtte på en helt anden måde. Men jeg vil ikke sige, at jeg har mødt nogen, som overhovedet ikke har kunne forstå det. Jeg vil nok sige, at i visse situationer har folk da nok truffet nogle beslutninger, hvor jeg tænker jeg slet ikke på, hvordan det her det egentlig er for mig. Altså det er ligesom, jeg står her med OCD'en, men okay, de kan jo selvfølgelig også have ting i deres liv, som har gjort, at det måske heller ikke har været helt nemt for dem. Skal du spørge noget? Og nu har man lige set, OCD, er det autisme? Nej. Tvangstanker og tvangshandling. Okay. Ja. Men, og angst, altså det hænger heller ikke sammen med ADHD. ADHD eller hvad? Ja, ADHD og ADD. Det er jo i fængsel. Hvad siger du? Det er jo de der meget aggressive mennesker. Ja, det kan jeg desværre ikke svare på. Jeg tror, det er foredrag om det kommer senere. Ja, okay. Det kan godt være, det kan jeg desværre ikke svare på. Nej, det synes jeg siger. Det kan være, der kommer noget lidt senere. Det gør det. Det er ikke godt med det. Jeg tror, der er tit nogle overlap mellem de her typer. Altså det er meget så på her bagefter en depression. Altså nogle overlap mellem, altså nogen har begge dele, og måske ikke det hele lige slemt. Altså, så der er en del overlap mellem de her sygdomme. Ja, det er jo lidt det samme, eller det samme boldgade med omkring, at der er mange, synes jeg mere, som har OCD'en som overlever til en anden grundlæggelse. Dem har jeg også mødt mange gange. Ja, det var det, vi hørte om, fordi altså, det er sjældent, synes jeg, at der er noget af en rigtig OCD. Ja, men det tror jeg faktisk, du har ret i, fordi da jeg også skulle optages til det her program her, der var det også meget vigtigt for de behandlere her, at man kun leder af OCD, man må overhovedet ikke have noget som helst andet. Og selvfølgelig kan man jo have autisme og alt muligt andet, men altså som sagt, så behøver det jo ikke kun at være OCD, der ligesom står alene. Der kan jo sagtens, man kan jo også sagtens være sådan, måske lidt, hvad skal jeg sige, kronisk depressiv på en eller anden måde, og så OCD måske er en ting, der følger med på en eller anden måde. Det hænger heller ikke sammen med mental aktivitet. Social aktivitet. Vil du snakke om, det kommer klokken 5? Nå. Det er bare det er nu ikke lige se. Det er bare 6. Ja. Jeg tænkte på en ting, over det der tv-udsendelse, og du er symptomfri i dag. Har du en eller anden professionel person, du kan henvende sig til, hvis du har brug for det? Altså vi fik at vide, at vi har deltaget i det her program her, at vi kunne selvfølgelig til hver en tid, fordi det her det var et eksperiment, kunne kontakte de her 3 behandlere her. Okay. Og så faktisk komme forrest i køen, fordi det jo er et eksperiment, så de er nødt til også at tage sig godt af os, hvis der er. Men det har jeg ikke haft brug for. Okay. Men altså, jeg vil gerne være ærlig, der er overhovedet ikke nogen. Jeg ser det jo slet ikke som noget, der er underligt i dag. Altså, jeg benytter mig da også af en psykolog nu, fordi at, ikke på grund af OCD, men fordi at livet nogle gange bare har nogle nedture på en eller anden måde, altså hvor man ligesom er nødt til at forvente tingene, og også måske lidt i angst for, om OCD'en lige pludselig kan komme tilbage. Fordi jeg føler, at jeg har haft en periode, der er utrolig lang med stress og sådan nogle ting. Så det er også et eller andet sted for os at beskytte mig selv, for at det ikke skal ske igen. Ja, hvad så for sygeplejerskeuddanner? Har det givet dig nogle udfordringer i forhold til måske, og har I vejledningsuddanner bevidst, at du
de faktisk ikke vidste det. Nej. Nej. Det har ikke givet mig nogen udfordringer overhovedet ikke, faktisk. Jeg synes kun, det har været positivt hele vejen igennem. Også bare det generelt med mennesker. Altså jeg tror tit, at hvis man har prøvet nogle ting på egen krop, og man så for eksempel, nu har jeg været i psykiatrien, og man møder de her mennesker her, så jeg tror, man har en helt anden indgangsvinkel til dem. Måske kan man i hvert fald have. Så jeg synes kun, at det har været positivt. Og også, altså selvfølgelig har der været måske lige lidt omkring, med også at skulle læse, hvordan, når tankerne har kørt alt for meget rundt. Men det har været så lidt, at fordi skolen har bare altid været mit frirum på en eller anden måde. Er du blevet spørgsmål på? Her? Ja. Nej, overhovedet ikke. Slet ikke. Det er jo heller ikke overhovedet. Nej, slet ikke. Nej, jeg tror egentlig, at når det er, jeg føler, at jeg skal præstere i den på en eller anden måde, så bliver de her ting her, uanset om jeg står og har en mindre depression eller stress eller et eller andet eller OCD, så skubber jeg det væk på en eller anden måde. Ja, det er faktisk så mange andre livsførelser, jeg synes, du er på samme måde. Nej, jeg synes, det er så vigtigt, at vi holder lidt i gang med det. Jeg var lige ved, om du typisk bliver misforstået, men det har jeg sådan, hvor jeg synes, jeg er virkelig så jeg har også lidt på Ja, det føler jeg. Ja. Helt vildt. Altså, jeg er typen, jeg bliver helt hissig. Ja. Altså, ja, men selvfølgelig, det er jo fordi, jeg bliver ked af det, at jeg bliver hissig. Ja. Fordi min kæreste, det er sådan, for eksempel i forhold til ham, han er utrolig svært at forstå det her. Ja. At man kan have så stort et behov for, at tingene skal stå lige præcis sådan her. Det skal være så rent, og hvis han kommer op i soveværelset efter at have sat sidst ned i stuen, så skal jeg i hvert fald gå ned og ryste uden ordentligt og sørge for, at det hele bare står perfekt. Og han synes jo bare, det er så skørt. Og jeg tænker også lidt, det er jo også lidt skørt, at jeg siger, at jeg er symptomfri for eksempel. Hvorfor kan jeg så ikke bare lade de puder ligge? Altså, og det er et spørgsmål, jeg stiller mig selv rigtig ofte, men jeg kan mærke, hvad det gør med mig, hvis jeg ikke går ned og ryster dem. For eksempel, at det er så vigtigt for mig. Så jeg synes det tit, at jeg... Ja, selvfølgelig. Det hele er gjort. Men ellers så må det være lækkert at bo med sådan en, det synes han bestemt. Jeg tror lige de sidste 5 minutter, at du lige lidt til at bruge mikrofonen, der er en pause. Ja. Det er så vigtigt. Er det et spørgsmål? Nej. Nå. Det var bare fordi, nu i forbindelse med der dukker sådan noget som bakterier og rengøring og noget. Det dukker op igen. Der skal sådan være på vagt eller hvad? Eller skal det? Altså, sådan er for eksempel, hvis jeg er i praktik på sygehus, er det det, du tænker på? Eller i praktik jeres undervisning, hvor jeg vil vide, at vi skal passe på det her med bakterier og sådan noget. Og jeg er med, at de har været en del. Helt sikkert. Der har jeg oplevet nogle enkelte situationer, hvor jeg har taget det med mig hjem, hvor det virkelig har været sådan noget med støvmider og sådan nogle ting. Og for eksempel i sengetøjet. Og, altså der, hvor der var flere fra mit hold, der sagde ad og ulækkert, hvor jeg var inde på børneafdelingen i en periode, hvor vi hørte om det. Og jeg sagde til hende, at jeg fortrød helt, at jeg kom den dag, fordi at det gjorde mig fuldstændig sindssygt, at jeg kom hjem. Altså det skulle virkelig gøres rent. Og så det har jeg taget med hjem, og det er på en unaturlig måde, fordi jeg tror, at alle folk synes, at det er jo ikke særlig lækkert med støvmider og sådan nogle ting. Men det her det er nok sådan lidt mere på sådan en lidt voldsom områdsvar, hvordan jeg virkelig går op i, at det skal bare ikke være der. Og jeg tror også selv på, at de ikke er der med mig. Var det det?